Jeg hedder Angora Gangtata Mohammed Hakuna Matata, og jeg er bjergbestiger i Vukaluku. Så er Mount Lukum bestiget, og vi venter på en nedrykning. Så er der lige en ekstra med i familien, som hedder Exata Mohammed Hakuna Matata. Jeg blev importeret i går. Jeg hedder Exata Mohammed Hakuna Matata, og jeg arbejder som brandmand i Vukalukum. Nu brænder det! Det brænder! Jeg hedder Ali Mohammed Hakuna Matata, og jeg arbejder i Kalligat Center i Vukalukum. Og jeg er en fisk. Dette er familien Hakuna Matatas bosted. Her bor vi. Det er vores hytte. Og det her er så vores fangang. Hvis der kommer nogle hvide mennesker, bang, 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 bang. Vores aftensmad består af smøg. Og så får vi dessert. Det består af smøg. Og i min fritid, den sagde jeg fish Og i min fritid bestiger jeg et andet bjerg. Totalt syg. Min tissemand er udstoppet af vand. Min kone babbede lidt i går. Et tredje bjerg. Jeg har lige fået en meget stor rolle som Tarzan. Vores yndlingssport er stenkast. Dum dum. Min kobling! Javan. Min kobling! Wallah min dag. Ali kan lige at lege gemmeleje. Nu er Ali væk. Ali! Ali! Ali, hvor er du henne? Ali! Ali! Du er Ali! Nå. Ali! Ali, giv lyd! Ali! Ali! Hvor er du henne, Ali? Og når vi holder pause som familien Mohammed Hakuna Matata er Ida! så siger vi farvel på Hakuna Matatas sprog. Girl, you gotta love me, you gotta understand. The only one I need, I just wanna be your man. I wanna hold you close and give you what you need. Girl, you gotta love me. Everything about you is so beautiful. Your body, mind and soul. You're everything I ever wanted. When I'm with you